Det er dejligt at se jer, der er kommet her. Vi har haft rigtig travlt de sidste mange dage. Siden søndag har der været mange frivillige og ansatte til stede for at gøre stedet her klar. Jeg betragter det som et stort privilegium at få lov til at stå her og have brugt mange timers arbejde, men det blegner fuldstændig i forhold til alle de timer, teamet har brugt, og så i særdeleshed Lasse Bæk, som er næstformand for Unionen, som har koordineret det hele. Stor tak til Lasse. Årsmødet er et højdepunkt for mange medlemmer, ikke mindst vores børn og unge. Her får de så mulighed for at være sammen i et større sammenhæng til begejstring, til social samvær, til fællesskab, der ikke måler sig med den sædvanlige kirke, man kommer i derhjemme. Et åndeligt højdepunkt, hvor vi ønsker, at det her det også skal blive et åndeligt højdepunkt. Så velkommen til årsmøde, og velkommen til alle dem, der følger med på streaming derhjemme bag skærmene. I skal også være varmt velkommen, selvom I ikke er fysisk til stede. Håber, I kan opleve lidt af fællesskabet her alligevel. Vi vil indlede vores fællesskab med at synge 2 sange, og med mig på platformen har jeg Nadja Rolandsen Grønbæk Rolandsen ved klaveret. Hun har taget hendes mand med, Torben, på bas, og Simon Falk på violin. Og de 3 er fra Nyborg Menighed og lidt Odense. Og som forsanger har vi Iben og Hanna. Jeg var lige ved at sige lillesøsteren, men Iben og Hanna kommer til at hjælpe os med at synge. Men inden vi synger, så lad os være stille et øjeblik og bede sammen. Far i himlen, det er et fantastisk privilegium at få lov til at prise dit navn, synge lovprisning til dig i fællesskab her til årsmødet. Tak for det smukke vejr, for de smukke omgivelser og for muligheden for at kunne være sammen. Vi inviterer dig til at være nær, ikke kun i aften, men de følgende dage, hvor vi skal opleve fællesskabet, hvor vi skal styrke de sociale bånd imellem os, og hvor vi i fællesskab skal komme nærmere dig i det åndelige fællesskab. Vær nær hos os. Det er vores invitation. Amen.
Jeg er glad for at kunne stå her i aften sammen med to af mine nærmeste kolleger. Kristin Odinson, Adventistkirkens økonomichef, og Lasse Bæk, Adventistkirkens næstformand, for dem af jer, der ikke kender ansigtet. Det er to mennesker, der arbejder igennem, når det skal være, der ikke slutter før opgaven er løst, og holder mig til ilden og sikrer, at det hele ikke bare bliver brandslukning og problemløsning, men at der også bliver tid til ledelse. Så tak for det. Jeg sætter stor pris på at arbejde sammen med jer to. Det er meget inspirerende, givende, det samarbejde. Og sådan et årsmøde er blandt andet resultatet af et godt samarbejde. Fra vores seneste generalforsamling har vi valgt et overordnet tema, der hedder en bedre samtale i mange forskellige områder. Og vi trænger til at have en bedre samtale om mange forskellige emner. Og det her årsmøde er et eksempel på den strategi, hvor vi ønsker at skabe rammerne, skabe de trygge rammer, hvor vi kan have en bedre samtale, og også om nogle af de svære emner. Men vi vil gerne gøre det på en konstruktiv måde, og jeg er sikker på, at vores fællesskab styrkes, når vi bliver udfordret lidt med tanker og meninger. Vi bliver stærkere sammen, når vi hjælper hinanden til at skabe en tryg ramme for at kunne have gode samtaler. Så jeg håber, I vil være med til at skabe gode, trygge rammer, så vi kan have en bedre samtale det her årsmøde. Lad os fokusere på de områder, som vi er enige i. Vi er hele spektret i Adventistkirken aldersmæssigt, fra de yngste til de ældste. Vi er hele spektret sikkert også på politiske holdninger. Vi er hele spektret på sociale forskelle. Vi er hele spektret. Vi er en stor familie, og det er vi glade for. Og det er det, vi skal holde fast i. Til trods for, at der kan være forskelligheder, så lad os fokusere på de trods alt flertal af emner og punkter og ting, vi er enige i. Og med den lange indledning, så tænker I, hvad er han egentlig i gang med? Når vi har haft, efter sådan et årsmøde, laver vi altid en evaluering. Og i sådan en evaluering er den generelt positiv, Lasse. Det er dig, der primært kigger dem igennem. Men hver eneste år er der nogle få, ikke mange, men nogle få, der kommenterer på musikken. Og det er et emne, hvor vi prøver at skabe en variation, hvor vi prøver at skabe en bredde. Nogle er glade for bredden, andre vil gerne have det smalle. Kan vi blive enige om, at dem, der er her i aften, og dem, der er her under hele årsmødet, de er her for at prise Gud. De er her for at give deres bedste. De er her for at skabe nogle rammer, for at du og jeg kan synge og spille og have det godt sammen. Så lad os være med til at skabe det fællesskab, selvom det måske ikke lige rammer din yndlingssmag. Så er jeg sikker på, at vi får et godt årsmøde. Jamen, Himmerlandsgården er jo vores allesammens sted. Og selvom årsmødet er det største stævne, vi stabler på benene, så er der også efterhånden en del udlejninger, vi har heroppe. Faktisk så mange, at vi sidste år havde en indtægt heroppe på 1,2 millioner. Det kræver noget at holde sådan et sted kørende og ved lige. Men lige med årsmødet, så kræver det en helt særlig indsats. Og der er rigtig mange medarbejdere, og der er rigtig mange frivillige, der har givet en kæmpe indsats. Og der skal lyde et stort tak til dem. Som I kan se, når I går rundt på pladsen, så har vi været meget ambitiøse i år. Og går I over og ser Sabos område, så har de bygget noget, der ligner en landsby. Og jeg synes, vi skal give dem alle sammen en hånd for dem, der har bygget årsmødet op for os. Når vi kan præstere at lege Himmerlandsgården ud, som vi gør, så er det helt særligt to af vores frivillige, jeg gerne lige vil vise jer. Og Kim og Jakob, kan I ikke lige komme herop, så folk kan se, hvem I er. Mens de lige bevæger sig herop, så
vil jeg gerne lige fortælle lidt om de her 2 gutter. De er her i hvert fald 2 gange om ugen, hvis ikke mere, i spidsbelastninger. De kommer, hvis der er noget, der ikke virker. De kommer med idéer og udfordrer mig, hvad skal vi gøre heroppe, hvordan kan vi gøre det bedre? Og de møder hver eneste gang, vi spørger dem. De kommer så også til alle vores lejre, og alle, som har med lejre at gøre, de kender dem som dem, de ringer til, når der er noget, der går i stykker. Sidste år, da energikrisen den krassede, så var jeg lidt bekymret for, hvordan det ville gå, både for unionen og vores menighed rundt omkring. Og jeg luftede det for dem, da vi var heroppe, og de sagde med det samme, jamen vi tager bare lige fri, og så kører vi rundt og kigger på alle jeres lokationer. Som sagt så gjort, så brugte de 2 uger på at køre rundt, og var helt fra Bornholm til Vendsyssel, og gennemgik alle vores varmeinstallationer og elinstallationer, og kom med tips og tricks, og hvad skal man sige, justeret det, der skulle justeres. Og de her 2 drenge, det er en af hovedårsagerne til, at vi faktisk kan leje det her sted ud. Vi har ikke adgang til nogen, der bare springer til, uanset om det er søndag morgen tidligt, eller lørdag aften sent, eller i løbet af ugen, der er et eller andet, der ikke virker. Hvis der bliver ringet til dem, hvis ikke de kan komme, så finder de nogen, der kan. Og det er vi meget velsignet af, og det er som sagt en stor grund til, at vi kan holde stedet kørende her. Jeg ved, at de her 2 gutter, de er ikke ret meget for blomster, men vi har valgt, at vi forærer dem et godt stykke værktøj, som de selv kan få lov til at vælge, som et lille symbol for den kæmpe store indsats, de gør. Og jeg synes lige, vi skal give dem en kæmpe stor hånd. Meget, meget passende. Sådan. Så vil vi læse ned igen. Det er i orden. Tak for det. Tak. Lige et par praktiske ting. Når det kommer til den mængde mennesker, vi er her, så er vi faktisk lidt udfordret på vores elkapacitet. Det handler især om morgentimerne mellem klokken 6 og klokken 9. Så dem, der kan, må gerne sætte gasvarmeren til, i campingvognen i hvert fald. Dem, der har elbiler, der vil vi rigtig gerne ikke se jeres mormor lader nogen steder, men vi har etableret et ladepunkt hen ved servicebygningen, og der er skiltet med, hvordan man kan få lov til at bruge den og betale for det. Det kan også godt være, at der er nogle af jer, der måske kunne vælge at gå i bad om eftermiddagen, og ikke lige i det tidsrum, fordi det er elvarme, der varmer os vand nede i servicebygningen. I år bliver der også et camping-grill-arrangement, og der er hængt tilmeldingssedler op. Skynd jer at få jer tilmeldt dem, der vil være med, så køkkenet ved, hvor meget de skal levere på fredag. Den sidste oplysning, det er omkring parkering. Vi vil rigtig gerne begrænse parkeringen til ungdomspladsen, eller det vi kalder ungdomspladsen hernede, og langs med vejen på højre hånd. Dem, der har gangbesvær og skal være tæt på bygningerne, der er der plads på den ene side af bjælkehytten. Vi har mange børn og familier, der går rundt, så vi vil rigtig gerne have, at vi kan prøve at holde bilerne dernede af. Det var det, jeg havde. Så sker der det i år, at vi får rigtig mange af vores nye trosfæller, som taler Kinyarwanda. I hørte det med oversættelsen. Der kommer nogen, der er en bus, de er faktisk lige kommet, tror jeg, eller der er omkring fra Bornholm, og der kommer endnu flere på sabbaten. Skal vi ikke bare være rigtig gode til alle sammen og lade dem føle sig rigtig velkommen, så godt vi overhovedet kan, og se, er der nogen, der har brug for hjælp. Jeg ved godt, det kan være svært at tale med dem. Lad os gøre, hvad vi kan. Så har vi også opfordret alle til at tilmelde sig, og hvis man ikke har fået det gjort, så er en opfordring igen. Gå ind på vores hjemmeside, måske på mobilen, eller hvis du er i tvivl om, hvordan du kan gøre det, nede i infostanden lige spørg. Så er der et program, som jeg håber I, og det kan I også finde på nettet eller hernede, og læg mærke til, hvor spændende det er. Der er så mange rigtig gode tilbud. Vi har udvidet tiden til kurser, og der er rigtig mange ting at vælge mellem. Sørg for at fordele jer på kurserne. Der vil blive måske nogle af kurserne, der er mange, der går til, og når der ikke er plads til flere, så er der ikke plads til flere, så vælger man bare et andet, hvis man kommer frem, og der ikke var flere pladser.
Og så er der noget, som jeg synes er rigtig spændende, det er, at vi har fået Stanborough Press på besøg, og de sælger bøger. Det er så vigtigt, at vi får noget god litteratur, så sørg for at gå ud og se. Det er selvfølgelig engelsk, det de har med. Der er også nogle private bogsalg, så se også på dem. Det var, hvad der var af praktisk information. Så har vi vores gæstetaler, jeg også gerne vil byde velkommen. Gæstetaleren hedder Ty Gibson, er fra USA, nu fra Tennessee, men han er nok svær sådan lige at rodfæste, fordi inden for den sidste måneds tid har han været i Australien, han har været i Tyskland, han har været så mange forskellige steder henne, så jeg kan slet ikke huske alle de steder, han rejser. Ty er en engageret taler og en dygtig forkynder. Så derfor, da vi skulle have årsmøde og generalforsamling i 2020, inviterede vi ham til at komme. Men så var der så en fætter, der hed Corona, der gjorde en stopper for det. Så tænkte vi, fint nok, vi siger til Ty, kan du lige udskyde det 12 måneder, så kan du komme igen. Og han sagde ja. Han kunne godt få det til at passe ind i kalenderen. Og så kunne vi så heller ikke i 2021. 2022, det var sidste år, så tænkte vi, nej, vi har altså ikke hørt Ty Gibson endnu, så vi prøver igen. Og han er her denne gang. Og det er vi rigtig taknemmelige for, at du vil prioritere at komme og være sammen med os den her forlængede weekend. Vi glæder os til at høre, hvad Gud har lagt på dit hjerte og dele med os. Inden vi skal høre Ty Gibson i aften, så vil Iben synge en sang, og Benjamin Lundqvist vil akkompagnere til.
so much. That was absolutely beautiful, wasn't it? Hvor var det smukt, ikke? Such beautiful tone in your voice. Og It bare was en just moving my virkelig heart, and smuk I have stemme. no idea what you said. Jeg aner ikke, I hvad du couldn't sang. understand any of it, but it was moving me. Jeg forstod ikke et ord, Thank you. men jeg var Thank bevæget. you. Tak. It's great to be here with you. Hvor er det godt at være her sammen med jer. Listen, we're going to do something this evening and in our whole time together that I think will be beneficial. Vi skal bruge tiden sammen, både i aften og resten af årsmødet her, på noget, som jeg håber giver værdi. And what is more beneficial than having fun? Og hvad giver bedre værdi, end at more sig sammen? So I want to begin with a definition of fun. Så jeg vil gerne begynde med at definere sjov. What is the word fun? For Sjov. show. Ja. Okay. Well, there are 3 levels of show. Der er 3 niveauer af 3 sjov. levels of fun. 3 niveauer af at have det You all sjovt. know the first level of fun. I kender det første niveau. The basic fun. The basic fun. Grundlæggende sjov. Ground level fun. Sådan helt ned på jorden. And this is just physical fun, like downhill skiing or bungee jumping or Og something det, like det er bare that. sådan fysisk sjov, som at stå slalomski eller hoppe elastikspring og sådan nogle ting. Very basic, Sådan helt grundlæggende. right? Or eating a delicious meal. Eller spise et lækkert måltid. Do you like to eat? Kan I lide at spise? I love to eat. Jeg elsker at spise. And it's fun to eat food that tastes good. Og det er sjovt at spise mad, der smager godt. But this is just physical fun. Men det er bare fysisk sjov. There's another level of fun. Der er et niveau mere. It's called intellectual fun. Det er intellektuelt I sjov. know it doesn't sound fun. Jeg ved, det ikke lyder sjovt. Believe me, it is fun to learn things that we don't know. Men tro mig, det er faktisk sjovt at lære ting, vi ikke ved. Yes, Er det ikke I rigtigt? don't know if you have the exact word to translate this, but in the Greek there's a word epiphany. Jeg ved ikke, om der er et nøjagtigt ord på græsk. Er der et låneord fra græsk, som er epifani, en aha-oplevelse. Good job. Ja, tak. Epiphany. It's also a good Taylor Swift song, but that's a different Det er subject. også en god sang af Taylor Swift, men det er noget helt andet. So what is an epiphany? Så hvad er sådan en aha-oplevelse? An epiphany is a realization, Det er, når man indser noget. an aha moment. En aha-oplevelse. Like, I didn't know that before. Det vidste jeg slet ikke. It's intellectual fun, Og det er intellektuelt sjov. learning things we didn't know before. At lære noget, vi ikke vidste i forvejen. We will be doing some of that, Og vi kommer til at have noget af det. but there's a third level of fun. Men der er et tredje niveau af sjov. There's the basic level, the ground level, Der er den grundlæggende niveau her. physical fun. Fysisk sjove ting. The next level, intellectual fun. Næste niveau, som er intellektuelt sjove ting. But there's a third level. Men der er et tredje niveau. There's a third level of fun. Are you listening? Er I med? Hører I efter nu? It is the fun of falling in love. Det er det sjov, man har, når man bliver forelsket. Yes. A newborn baby in your arms, Hvis man holder en nyfødt baby i sine arme. right? Ikke? You look into her eyes. Man ser ind i hendes øjne. She is your daughter. Det er din datter. He is your son. Han er din søn. I am in love. Jeg er forelsket. You meet someone, Eller du møder nogen, you fall in love. og du bliver forelsket. You have a best friend Eller du har en bedste ven, from when you were just 10 years old, and you have been friends now for 20 years or 30 years. som du har kendt siden I var 10 år gamle, og nu har I været venner i 20 eller 30 år. It's amazing, isn't it? Er det ikke fantastisk? That you still love one another as friends. At man stadig elsker hinanden som venner. Physical fun, Så fysisk sjov, intellectual fun, intellektuel sjov emotional fun. og følelsesmæssig sjov. The exhilaration of being in love. Glæden ved at være forelsket. So we're going to spend our time here falling in love.
Så vi skal bruge vores tid sammen her på at blive forelskede. My task, my goal, Mit mål, min opgave, is to share with you the beauty of God's character. at dele med jer skønheden af Guds karakter. To somehow comprehend His love, Sådan at I på en eller anden måde kan begynde at forstå hans kærlighed. so that we can begin to love Him back. Sådan at vi også kan begynde at elske ham tilbage. Listen very carefully. Lyt godt efter nu. To merely have a cultural or intellectual religion is nothing. Hvis man kun har en kulturel eller intellektuel religion, er det ingenting. It must reach the heart. Det er nødt til at nå ind i hjertet. It must captivate the emotions. Det er nødt til at fange vores følelser. Otherwise, it is just formalism. Ellers er det jo bare formalisme. It is just dead religion. Så det er en død religion. But when we see God as God really is, Men når vi ser Gud sådan som han i virkeligheden er, God is beautiful. så er han smuk. Listen very carefully to these words from King David in Psalm 27 and verse 4. Psalm Lyt til, 27 and verse 4. Hvad David siger i salme 27, vers 4. So these words are remarkable. Det er bemærkelsesværdige ord. Please, just take this in. David, under inspiration of the Holy Spirit, he is singing a song. David synger her en sang under indflydelse He is af singing Helligånden. a song under inspiration. Han synger en sang inspireret And he af Guds says, "One thing have I desired of the Lord, and that will I seek, Han siger, kun ét ønsker jeg fra Herren, kun det længes jeg efter. that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life." At bo i Herrens hus, så længe jeg lever. Why? Hvorfor det? Why does he want to be in the house of the Lord? Hvorfor vil han gerne bo i What Herrens does it hus? say? Hvad står der? To behold the beauty of the Lord. Så jeg kan fryde mig over Herrens herlighed. Is the word beauty in your translation? Not No. What is it? What is the word? Herlighed is the wonder, the glory. Wonder, the glory. In my English version, it is the word beauty, like something that captivates your attention. I den oversættelse, jeg bruger på engelsk, så er det oversat med smukt eller skønt, noget, der fanger din opmærksomhed. So David is under the impression that God is beautiful. Så David har det indtryk, at Gud er smuk. It is natural for us to say, God is holy, Det er naturligt for os at sige, at Gud er hellig, or God is powerful. eller Gud er mægtig. We rarely say, God is beautiful. Det er faktisk sjældent, vi siger, at Gud er smuk. It eludes our notice. Det er som om, det lægger vi ikke mærke til. It's like a beautiful sunrise is taking place, Vi kan se en smuk solopgang, and I'm watching TV. men så sidder jeg og ser fjernsyn imens. A glorious sunrise is happening, and I'm watching TV. Der er den mest fantastiske solopgang, men jeg My sidder og ser wife fjernsyn. is giving birth to a baby, Min kone er ved at føde en baby, and I am playing golf. og jeg er ude at spille golf. There is a problem. Vi har et problem, God is beautiful. men Gud er smuk. We must see the beauty of God if we are to fall in love with Him. Og vi er nødt til at se Guds skønhed, hvis vi skal blive forelsket i ham. Now, in order to get where we're going in our journey, Så for nu at komme derhen, hvor vi skal på I vores promise rejse, you there will be a lot of good news. så lover jeg jer, at der kommer en masse gode nyheder. But first, tonight, a little bit of bad news. Men i aften kommer der først lidt dårlige nyheder. Just a little bit. Bare lidt. I want to talk to you tonight about the potential and the predicament of Adventism. Jeg vil gerne tale med jer om det om potentialet, men også problemet eller udfordringen i Now, adventismen. if you are not a Seventh-day Adventist, welcome. We are so glad you're here. Hvis du ikke er 7. dags adventist, så vil jeg sige velkommen. Det er dejligt, du er So her.
you will be listening in right now on a little bit of in-house talk. Og så kommer der lige lidt intern snak her, som du så må I høre am talking to my people. Nu taler jeg til mit folk. If you are not a Seventh-day Adventist, you also can become a Seventh-day Adventist. This is fine. But tonight, I am talking to Seventh-day Adventists. Og hvis du ikke er syvendags adventist, så kan du jo blive syvendags adventist, og det er jo dejligt. Because we find ourselves with great potential, fordi vi har et kæmpe potentiale, but we are also in a predicament. men vi står også lidt i en udfordring. We have a big problem Vi har et stort problem as Seventh-day Adventists. som syvendags adventister. I want to unpack that problem with you. Og det vil jeg gerne pakke lidt ud sammen med jer. Do you know Mary Shelley? Kender I Mary Shelley? Mary Shelley is one of the most famous authors who has ever lived. Mary Shelley er en af de mest berømte forfattere, der nogensinde har levet. When she was just a teenage girl Da hun var teenager in Geneva, Switzerland, i Genève i Schweiz, on a rainy day, på en regnfuld dag, she wrote a story. så skrev hun en historie. As a teenage girl, Som teenager. that story, Historien? Frankenstein. Frankenstein. Frankenstein is an amazing story. Og historien om Frankenstein er en fantastisk historie. It's not just a scary monster novel. Det er ikke kun en monsterroman. Think of the plot. Tænk en gang over handlingen. Dr. Frankenstein, Dr. Frankenstein, that would be me det er mig. in the illustration. I'm Dr. Frankenstein. Nu leger vi, at jeg er Dr. Creates a Frankenstein. monster. Skaber et monster. Sorry. Det er jo Okay, so he creates a monster. Now listen, here's the plot. Så hør nu efter, for det her er plottet. Han skaber et monster. Dr. Frankenstein creates a monster Dr. Frankenstein skaber et monster, that becomes more powerful than the doctor. som bliver mægtigere og stærkere, end han selv er. Listen. Dr. Frankenstein creates a monster Dr. Frankenstein skaber et monster, that he cannot control. som han ikke kan styre. And for the whole story, Og i hele historien, Dr. Frankenstein is trying to figure out how to stop the monster så prøver Dr. Frankenstein at finde ud af, hvordan han kan standse det her uhyre, that he made. som han har skabt. This is a brilliant insight to what is called systems theory. Og det er en genial indføring i det, man kan kalde systemteori. Are you familiar with systems theory? Kender I systemteori? It goes something like this. Listen. Sådan cirka sådan This her. is the layperson's Her er version of systems lægmandsudgaven theory. af Very systemteori. simple. Okay? Every system Et hvert system is perfectly designed to get the results it produces. Et hvert system er fuldkommen designet til at opnå det resultat, som det skaber. Okay, let me explain. Lad mig forklare det. You cannot get bicycles from an automobile factory. Man kan ikke få cykler ud af en bilfabrik. The system Systemet is designed er designet to produce automobiles, til at fremstille not bicycles. biler, ikke cykler. You cannot wish long enough or hard enough to get bicycles. Uanset hvor længe du ønsker dig det, så kommer der ikke You will always cykler get ud. automobiles. Du får altid biler ud af bilfabrikken. You cannot get delicious chocolate bars Du kan ikke få lækker chokolade from a sauerkraut factory. fra en surkålsfabrik. You are hoping in vain. Man håber forgæves. You cannot get honesty Og du kan ikke få ærlighed from the American political system. fra det amerikanske politiske system. It's impossible. Det er umuligt. The system is designed for deception. Systemet er skabt til bedrag. You can only get what you got. Du kan kun I don't know how you're going to translate kun that. få det, som du faktisk får. Okay. So, as Seventh-day Adventists, Så som syvendedags adventister we have a predicament. We have a problem. har vi et problem. We, historically, have created a system.
Vi har historisk set skabt et system, Now, here are the three basic stages we moved through. og her er de 3 grundlæggende faser, vi har bevæget os igennem. The Adventist Church began as a movement, Adventistkirken begyndte som en bevægelse, a revolution, en revolution, mostly young people. primært unge mennesker. The prophet was 17 years old. Profeten var 17 år gammel. The number one Bible scholar was 15, J.N. Andrews. Den førende bibelforsker var 15. The old guy was 40, Den gamle mand var 40. Joseph Bates. Joseph Bates. It was a group of young people, teenagers and young adults. Så det var faktisk en gruppe af teenager og unge, And it was passionate. og de var It virkelig was a brændende for movement. det. It Det var was en a bevægelse. revolution. Det var et oprør. And then it became an organization. Så blev det til en organisation. And the organization, over time, became a monetary system. Og med årene blev organisationen til et pengemæssigt system. Currently, we have a monetary system Og i dag har vi et pengesystem with paychecks med lønsedler and with retirement packages. og pensionsordninger. Currently, we have a political system with committees and boards and voting. Vi har et politisk system med komitéer og bestyrelser og afstemninger. I saw a t-shirt one time. Jeg så engang en t-shirt. You're going to love this t-shirt. Den vil I elske. On this shirt it said, "For God so loved the world that he didn't send a committee." Der stod, for således elskede Gud verden, at han ikke nedsatte en komité. The fastest way to kill a good idea is to give it to a committee. Den hurtigste måde at dræbe en god idé på, er at nedsætte et udvalg. But that's not my subject. Men det er egentlig ikke det, jeg skal tale om i dag. We now have a monetary Men system, nu har vi et pengesystem. and that monetary system, well, it has potential for good. Og det her økonomiske system har egentlig potentiale for noget godt. But it also is in the predicament of being stagnant. Men det står også med en risiko for at stagnere. Let me give you some numbers. Do you like numbers? Kan I lige tal? Lad mig give jer nogle tal. Yes, you like numbers. I know what country I'm in. Ja, jeg Yes, ved, hvor so jeg er. I here are elsker some tal. numbers. Her er nogle tal. In the United States, I don't know the numbers here. I USA, jeg ved ikke tallene i Danmark, They are similar. men det er sikkert cirka det In samme. the United States, the median age of a Seventh-day Adventist is 51. I USA er det sådan, at medianalderen for en 7-dages adventist er 51. The movement that began with teenagers, now the average age is 51. Så den bevægelse, der opstod blandt en gruppe teenager, der er middelalderen nu 51. Some more numbers. Flere tal. In the United States, I USA, I don't know here, but in the United jeg States, ved ikke, hvordan det er her, men i USA, on any given average Sabbath, there is no more than 4% young adults present. på en given sabbat, er der aldrig mere end 4% unge til stede. Another number. Endnu et tal. In the United States, I USA, if a child is born into an Adventist home, hvis et barn bliver født i en adventistfamilie, and they go through the entire Adventist educational system, straight up to college and university, og går igennem adventist uddannelsessystemet, lige igennem folkeskole, gymnasie, universitet. if you have 100 children Hvis du ser på 100 børn, that go through that system, som går igennem det her system, we lose 50 to 70 of them. så mister vi mellem 50 og 70% af dem. We lose 50 to 70% of our own young people. Vi mister mellem 50 og 70% af vores egne børn. Adventism worldwide Så adventismen på verdensplan has the illusion of growth, bilder sig ind, at vi vokser. but there is no substantial growth. Men der er ikke nogen egentlig væsentlig Adventism vækst. is in the process of a slow and painful, protracted death. Adventismen er i gang med en langsom, pinefuld, langtrukken død. I told you it was bad news. Jeg sagde jo, det ville være dårlige nyheder. You can send me home tomorrow if you want. We can change my plane ticket.
Jeg kan You lave can min change the billet plane om, så kan ticket. jeg I rejse can hjem i go home morgen. tomorrow. Jeg kan godt rejse hjem i morgen, hvis det er. A little bit of bad news, but good news is coming. Så lidt dårlige nyheder, men der skal nok komme gode So nyheder. Albert Einstein, Så Albert Einstein. first of all, let's just pause to admire his hair. Skal vi ikke bare nyde hans hår et øjeblik? This is great, right? Albert Einstein is famous for saying this. Einstein er berømt for at have udtalt det her. No problem can be solved at the same level of consciousness that created it. Intet problem kan løses på samme bevidsthedsniveau, hvor det blev skabt. We need a different level of consciousness. Vi har brug for et højere As a bevidsthedsniveau. people, as Seventh-day Adventists. Som folk, som syvendags adventister. We need a different level of thinking. Vi har brug for at tænke på et andet plan. I'm going to suggest to you this evening Og i aften vil jeg gerne foreslå, what I believe that better level of thinking is. hvad jeg mener, det bedre plan er. I want to give you a little bit of history to get there from our own background as a people. Og for at nå frem til det, vil jeg give jer lidt historie fra vores egen baggrund som et folk. No, this is not beautiful art. Det her er ikke smuk kunst. Det er det altså ikke. It was created in 1876 as an evangelistic tool by James White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Det her billede er skabt på foranledning af James White i 1876 som et redskab til evangeliske møder. This is before PowerPoint. Det var før PowerPoint blev opfundet. So they needed a tool, a teaching tool. Så de har brug for et undervisningsredskab. So it was big. They would print it very big and put it on the stage on an easel, and the evangelist would have a long pointy stick, and he would preach night by night, pointing to the different parts of the Så de printede picture. det her billede i et kæmpestort format og satte det på et stativ op på scenen, og så kunne taleren have en pegepind, og så kunne han gennemgå de forskellige elementer aften efter aften til møderne. Exactly. This was intended to be a picture of the Adventist message, Adventist theology, in a nutshell, in a single picture. A picture is worth 1,000 words. I'm sorry. Tanken var, at det her billede skulle opsummere adventistteologien i en nøddeskal, for et billede er jo mere værd end 1000 ord. Now you will notice something about this picture. Og I vil sikkert lægge mærke til nogle ting på det her billede. It is called The Way of Life. Titlen er Livets vej. And front and center is the 10 Commandments. Og midt i billedet på hæderspladsen er de 10 bud, Hanging from the tree of life. som hænger fra livets træ. Right? Do you see it? Kan I se det? The cross of Calvary is there. It's there just off to the side and a little bit receding. Korset på Golgata er der også, det er sådan lidt ved siden af, lidt i baggrunden. It's like they said, the 10 Commandments. De 10 bud And Jesus. og Jesus. Let's make sure we put him in there. Vi skal lige huske at have Because ham we know med, we should. fordi det bør vi jo. We don't know how, Vi ved ikke helt hvordan. but he does need to be there, right? Boom. Ja, han skal jo være der. Just Ja. put him in. Ind med He's ham. there. Ja, Okay. So this is Adventism. Så det her er adventismen. And this is the premise upon which we created our system. Og på det her udgangspunkt skabte vi vores system. Baptizing people on the premise of this theological collage. Og så døbte vi folk og døbte med udgangspunkt i den her And collage. we developed a mantra. Og så udviklede vi et mantra. And the mantra that we have developed, you've heard it, no doubt. Og mantraet, som vi har udviklet, og I har helt sikkert hørt det. We say of ourselves, Vi siger om os selv, Seventh-day Adventists, the Seventh-day Adventist Church, om syvende dags adventister, om kirken. we have the truth, Vi har sandheden, and we are finishing the work. og vi skal fuldføre værket. We have the truth, and we are finishing the work. Vi har sandheden, og vi skal fuldende værket. Even as we die and age. Mens vi dør af alderdom. We know it's not true. Vi ved godt, det ikke er sandt. We know it's not true. Vi ved, det ikke er sandt. Because the numbers, okay. There's only one thing in the universe that doesn't lie. Well, two things. God and numbers. Der er kun to ting i universet, Right? der There's ikke lyver. one universal Gud og tal. language. Der er et universelt sprog, And it is math. og det er matematik.
Math tells the truth. Matematikken siger altid sandheden. And the math says no. Og matematikken siger nej. Now, you can say, let me qualify, we do have truths, plural, truths. The Sabbath, the state of the dead, Bible, the prophecy, the healthy, the health message. Vi har sandheder, sabbaten og de dødes tilstand og så videre. But just for a moment, feel the difference between these two things. Feel the difference between these two things. Men smag lige på forskellen mellem de to. Truths, Sandheder lowercase t. med lille s. Truth, singular, uppercase t. Sandhed med stort s. Do you feel the difference? Kan I se forskellen? Now, the truth, singular, Sandheden with uppercase t, med stort s. what is that? Hvad er det? That's Jesus. Det er Jesus. That's Jesus. The person. Personen Jesus. God in the flesh. Gud i kødet. Living, dying, resurrecting, ascending. Som lever, som dør, som opstår. The truth is Jesus. Sandheden er Jesus. Now, truths, plural, lowercase t, Sandheder med lille s. doctrinal tenets of truth. Det er sådan nogle doktrinære enheder af sandhed. Are these important? Er de vigtige? Yes, they are important. Ja, de er vigtige. They are important only to the degree that they magnify and point to the truth, Jesus. Men de er kun vigtige til den grad, at de peger hen på og ophøjer sandheden, som er Jesus. If you separate doctrinal truths from Jesus, Hvis du adskiller trospunkter fra Jesus, you get a monster. så får du et monster. You get Frankenstein. Så får du Frankenstein. It takes on a life of its own. Det får ligesom sit eget liv, You can't control it. og man kan ikke styre det. It pervades our consciousness. Det gennemsyrer vores Everywhere bevidsthed. you go in Adventism, Og uanset hvor man bevæger sig we are hen arguing i adventismen, about truths. så diskuterer vi Lowercase t. sandhederne med lille s. The whole time, we are ignoring the truth. Og i mellemtiden, Jesus, the person. og i mellemtiden ignorerer vi sandheden, som er Jesus. Personen. Truths are only valuable to the degree that they reveal something about the beauty of the character of God in Christ. Sandheder har kun værdi så langt hen, at de fremhæver skønheden ved Gud, som blev menneske i Jesus. So do we have the truth? Så har vi sandheden. Maybe. Måske. Yes. Ja. No. Nej. It is for us to decide. Det kan vi jo beslutte. We do have the truth if we center all truths in Jesus. Vi har sandheden, hvis vi centrerer alle sandheder omkring Jesus. We do not have the truth if we preach a list of doctrines detached from Jesus. Vi har ikke sandheden, hvis vi prædiker en række trospunkter afkoblet fra Jesus. It's like having a sandwich Det er som at have en sandwich without bread. uden brød. What am I going to do with this sandwich without bread? Hvad skal jeg stille op med den her sandwich, hvor der ikke er noget brød? What is a sandwich without bread? Hvad er en sandwich uden brød? I'll tell you what it's not. It's not a sandwich. Jeg skal fortælle jer, hvad det ikke er. Det er i hvert fald ikke en sandwich. Call it whatever you want. It's not a sandwich. I kan kalde det lige, hvad I vil, men I skal ikke kalde det en sandwich. It's a pile of ingredients. Det er en bunke ingredienser. Some mayonnaise, some mustard, I don't know what else, some cheese, og sennep, some og hvad man nu eggplant, some turkey, some whatever. Ost It's a og pile kalkun, of whatever. stuff, but it's not a Det er sandwich. bare en bunke ting, men det er i hvert fald ikke nogen sandwich. What is the Sabbath, the state of the dead, the second coming? Hvad er sabbaten og de judgment. dødes tilstand og genkomsten og dommen? Apart from Jesus. What is that? Adskilt fra Jesus. Hvad er Without det så? Jesus Hvad as the pervasive center. What is Hvad that? er det uden Jesus som omdrejningspunkt? I'll tell you what it's not. Jeg skal fortælle jer, hvad det ikke er. It's not a sandwich. Det er i hvert fald ikke en sandwich.
No, it's not the truth. Det er ikke sandheden. It's a pile of ingredients. Det er en bunke ingredienser. So there's another picture. Så her er der et andet billede. So after James White died Efter James White døde prematurely, for tidligt, he worked himself to death, basically. han arbejdede grundlæggende sig selv til døde. Ellen White, his wife, Så besluttede Ellen White, hans kone, took that picture off the market, out of circulation. så besluttede hun at fjerne det der billede. She said, no more of that. Ikke mere af det, sagde hun. And she commissioned a new one Og så in 1883. bestilte hun et nyt. And she gave it a new title, Christ, the way of life. Og hun What gav- was the other one? og hun The gav way det- of life. Hun gav det et nyt titel, Kristus, livets vej. Det gamle billede hed Livets vej, men nu Kristus, livets vej. The way of life. Keep the law. Livets vej, hold loven. Good luck. Held og lykke. Christ, the way of life. Kristus, livets vej. Now you don't even need luck. Nu har du ikke engang brug for held. You're good. Du er okay. Listen very carefully. Lyt godt efter nu. There is nothing you can do to earn God's favor because you already have it. Der er ikke noget, du kan gøre for at gøre dig fortjent til Guds velvilje, for den har du allerede. God already loves you. Gud elsker dig allerede. God has already achieved your salvation in Christ. Gud har allerede opnået din frelse gennem Kristus. Christ is the way of life. Kristus er livets Notice vej. what Ellen White did here. Læg mærke til, hvad Ellen White gjorde. Where's the law? Hvor er loven hen? Is it still there? Er den der stadig? Look at it carefully. Where's the law now? Kig nøje efter, hvor er loven? Well, it's there. Den er der. Is this? Oh. Oh, can you fix that, please? Sorry, I pushed the wrong button. Oh, there it is. Okay, I won't push that one again. Jeg skal nok lade være at trykke Okay. på den der knap igen. Do you see the upper left-hand No. Do you see the upper left-hand corner? Det ser op i venstre hjørne. There is a mountain Der er et bjerg with lightning and thunder and dark clouds. lyn og torden og mørke skyer. Do you see it? Kan I se det? This is Mount Sinai. Det er Sinais bjerg. There's the law. Der er loven. Put in its proper place. På sin rette plads. What is its proper place? Og hvad er lovens rette plads? The law is a schoolmaster to bring us to Christ. Loven er en skolemester, der skal lede os til Kristus. By the law is the knowledge of sin. For ved loven opnår vi syndserkendelse. The law is not the way of life. Loven er ikke livets vej. Jesus is the way of life. Jesus er livets vej. And the law merely shows us our need of a savior. Og loven viser os bare, at vi har brug for en frelser. So Ellen White retained the law in its proper place, Så Ellen White beholdt loven på sit rette sted, pointing to the cross, pointing hvor to den Jesus. kunne pege hen på korset på And you'll Jesus. notice that the cross, now just you have to see this contrast. Do you Og I er see nødt til it? at se kontrasten. Kan I se forskellen her med see it? korset? Again, this is fun. Det er sjovt. You see it? Take a snapshot with your mind. Take a photo with your fasthold mind. det You see her it? billede. Here we are again. You see the contrast, Kan right? I se kontrasten? Now, the cross of Christ is large, it's in the center, and it is the only focal point. Nu er Jesu kors blevet stort. Det er i midten af billedet, og det er det eneste fokuspunkt. Everything else exists Alt andet er der in the context of that one imposing sight. i sammenhæng med den alt dominerende. So, in my opinion, this is the most important article ever written by Ellen White. Så efter min mening er det her den vigtigste artikel, Ellen White nogensinde Again, har I'm quoting skrevet. her because I'm talking to Og nu Seventh-day Adventists. citerer jeg Ellen tonight. White, fordi jeg taler til 7-dages adventister. If you're not familiar with her writings and they're not meaningful to you, that's fine. Just over. De ikke kender hendes skrifter, og de ikke betyder noget for jer, så spring det her over. In 1890, I 1890, Ellen White wrote a Review and Herald article, der skrev Ellen White en artikel til and Review and this Herald, was the opening sentence. og det her var indledningen. The Lord has a controversy with his people. Herren har en strid med sit folk.
Now, we've all heard of the great controversy between Christ and Satan, Vi har right? hørt om den store strid mellem Kristus og Satan. This is the great controversy between Christ and Adventism. Det her er den store strid mellem Kristus og adventismen. The Lord has a controversy with us. Herren har en strid med os. With us. Med os, der er her. What is his controversy with us? Hvad er hans strid med os? She explains. Og det forklarer hun. God calls upon all who claim to believe present truth to work diligently in gathering up the precious jewels of truth. Gud kalder på alle, som hævder at tro på den nærværende sandhed, til at arbejde ihærdigt i at samle de juveler af sandhed. Do you see what she's saying here so far? Gather up the precious jewels of truth. Gather them. Samle de her Here is værdifulde Sabbath, second juveler af coming, sandhed. Der er state of the sabbaten, der er dead. dødes tilstand, der er genkomsten. Gather them up. Samle dem sammen. See this one and this one, all these Ja, truths. se her, alle de her sandheder. Gather them up. And place them in their position in the framework of the gospel. Og sætte dem på deres rette plads i rammen af evangeliet. This is a stroke of genius. Og det er genialt, det her. She is simply saying Hun siger ganske enkelt, the truth should not be fragmented into many parts. at sandheden består ikke af mange brudstykker. There is one truth, Der er Jesus. én sandhed, og det er Jesus. Gather up all the truths, Samle plural. alle de her sandheder i flertal, like little truths, små sandheder, pull them all together samle dem sammen, to fill out the picture of så Jesus. de kan udfylde det billede af paint a Jesus, picture of så de Jesus. kan male et billede af Jesus. This is remarkable. Og det er bemærkelsesværdigt. The church is called upon Så kirken bliver kaldet til to reveal the character of Jesus to the world, at vise Jesu karakter til verden. and Seventh-day Adventism Og syvende dags adventismen is perfectly positioned har den perfekte position with great potential med stort potentiale, if we do one thing. hvis vi vil gøre én ting. If we center our attention, our message, our preaching, our teaching, everything, center everything in Christ. Så hvis vi centrerer al vores undervisning, vores forkyndelse, det hele centrerer det i Kristus. Matthew chapter 24, verse 14. Matthæus kapitel 24, vers 14. And this gospel Og dette of the evangelium kingdom om riget will be preached in all the world skal prædikes i hele verden as a witness som et vidnesbyrd to all nations. for alle folkeslagene. And then the end will come. Og så skal enden komme. Notice, Jesus says, what needs to be preached? Læg mærke til, hvad Jesus The siger. gospel. Hvad er det, der skal prædikes? Evangeliet. The good De news. gode nyheder. The attractive loveliness of the character of God. Guds karakters The beauty of tiltalende God's skønhed. character. Guds karakters Listen, skønhed. God's unmerited favor. Og Guds ufortjente velvilje mod os. What is our message to the world? Hvad er vores budskab til verden? God loves you Gud elsker already. jer. Gud elsker jer allerede. Already. Allerede. Even if you don't love him. Selv hvis du He ikke loves elsker you. ham, elsker han dig. If you don't believe in him, he believes in Og you. selvom du ikke tror på ham, så tror han på dig. He's already there. Han er der allerede. Eager, willing. Ivrig og villig, He loves you. for han elsker jer. And in the light of his love, Og i lyset af hans kærlighed, we are invited to fall in love with him. bliver vi inviteret til også at elske ham. Thank you for your time tonight. Tak for jeres opmærksomhed. Og det var 36 minutter.
Tak for dejlig sang og musik, og vi er ikke helt færdige med det. I har lige et afslutningsstykke, inden vi slutter helt af for i aften. Tak til Gibson for at åbne vores tanker og sætte nogle spørgsmål i luften. Vi glæder os til at se, hvordan han vil følge op på det. Så skal jeg sige, at der er en servering i spisestuen, som er den store hvide bygning. Der er en hel del nye i år, så vi har fået lavet nogle veste. Så hvis der er nogen, der render rundt med sådan en veste, så er det sådan en, man kan lige prikke på skulderen af og sige, jeg har lige brug for lidt hjælp. Hvor finder jeg, eller hvad gør jeg, eller jeg er lost her, hvad kan jeg gøre? Så tag fat i en af dem, og hvis ikke du kan finde en af dem, så bare tag fat i en anden og sig det samme til dem. I morgen er der morgenbøn 7.15 til de morgenfriske. Det er oppe i konferencerummet. Igen en god anledning til at tage fat i en af dem her og spørge, hvor er konferencerummet? 7.45 er der morgendagt og flaghejsning. Kl. 8, for dem er der bestilt spisebilletter, er der morgenmad i spisestuen. Og så 9.30 fortsætter vi her med et formiddagsmøde. Og tag et program med jer, hvis ikke I har fået det, eller tjek årsmøde.adventist.dk, hvor det hele ligger digitalt for dem af jer, der gerne vil have det på den måde. Tak for i aften, og bliv lige siddende et øjeblik, mens I nyder en af mine yndlingssalmer, en smuk, smuk salme.